Se den lille kattekilling, nej, hvor er den sød. Hej Dusk! Vi er til Dusk. Der er ikke nogen kunstner i aften, men der er vildt mange andre spændende ting. Der er en woofer på skolen. Hvad har den at sige til klubben? Solen den går ned over gaden. Hvad glæder du dig til ved Dusk? At komme hjem. Vil du sige noget? Nej. Mads! Sig noget, din hund. Hvad? Ambulance! Ambulance? Hvordan har de det aften? Det er fucking fedt! Vi har aldrig været med i Dusk, rapporterer sin far. Og det er det første gang! Ja! Hvis vi ikke vinder, så tager jeg alt mit tøj af og løber rundt nøgen på hele skolen. On mom! Bare lige det der jeg sagde før, det var en joke. Det kommer ikke til at ske. Med mindre! Hej. Jeg vil gerne sige, Ronny Storm, han er... Bare hold din kæft, det er godt. Du er dum at høre på. Du er dum at høre på. Bare gå væk. Sådan der. Kom med! Vi går ind på floor! Hvad så? Victor han er varm på sin varm mand ting. Kender lige en homie på sin black man ting. Han er skaldet og han kører den der god stil ting. Jeg er på min suit ligesom black man ting. Jeg er på min suit ligesom Batman ting. Hvad er den værste ting med gymnasiet? Mangler ikke content. Hvad er det værste du ved ved gymnasiet? Jeg synes faktisk indtil videre har der ikke rigtig været noget slemt ved Svendborg Gym. Der er måske lidt kedeligt indenfor nogle gange. Der er lidt grimt og sådan noget. C-klassen. Det er jo nok, når der er meget skrald indenfor, der er meget ulækker. Det er nok, når der mangler toiletpapir. Jeg tager tre lags. 3 papir, bam eller lambi. Og det har de ikke på skole, de har sandpapir. Altså, du er jo brandvarm. Hvor meget har du drukket? Lidt for meget. Jeg ved ikke helt, hvad det er, jeg spiller lige nu. Jeg gør bare et eller andet fedt. Er det din pik, det der? Jeg troede lige, den var kæmpe stor, mand. Jeg vandt bordtennisturneringen. Okay, men rygtet siger, at du tog dit eget Batman. Det er fucking nørdet. Reglerne var, at der ikke var nogen regler udover, at man ikke måtte udøve vold. Vi fulgte reglerne til punkt og prikke, og vi vandt. Fair and square. Svendborg Gyms største nørd. Allahu Akbar. Er vi enige om? Fuck. Tag det her med. Jeg er ligeglad. Du klipper ikke det her. Fuck. Og hvis du er til målsamling, ikke? Fordi du laver flere kontrakter end Liverpool. Jeg mener det. Du sejler flere unge spillere end Liverpool. Okay, vi har været udfordret fra starten. Vi har fået noget lorteudstyr. Vi håber fandme, I har haft en god aften. Vi har haft en fucking hyggelig aften. Jeg har virkelig ondt af alle de tabere, der sidder hjemme og ikke har været med i aften. Men I må have det godt. Vi ses til galla. Solen den går ned over gaden. Det er godt nok ordentligt.
Stemmerne for tus.